Jeg har lavet den samme fejl i så mange år nu, og det skal stoppe nu. Så jeg har besluttet mig for, at vi skal have halveret alle vores ting, så vi har få, men bedre produkter. På den måde, der slipper vi for at gå rundt og rydde op hele tiden og føle os overvældet i vores eget hjem, fordi så er der bare færre ting. Især når det kommer til pustepladsen, der købte vi alt for mange ting, dengang Calvin han blev født. Så det her, det er en rigtig god mulighed for at få skåret helt ind til benet, for at tænke på vores families generelle kemieksponering og få fjernet alt med unødig og syntetisk kemi. Til at starte med, så fjernede vi alle skumvaskeklud og bruger dem her. De er uden mikroplast og meget blødere mod hans hud. Vi bruger en helt almindelig blæskiftekrem. I badet, der bruger vi Kreds babybad og rene totter. Den her med dødehavssalt, den har været en kæmpe hjælp til Calvins hud, da han døjer med eksem, som faktisk er helt væk lige nu. Så har vi 2 cremer. Vi har den her Fugt og Balance, som vi fik anbefalet på børneklinikken med hans eksem. Og så har vi den her babybalm, som er til sådan lidt mere udsatte områder. Solen den kommer frem nu, så det betyder solcreme. Vi har de 2 her. En, som vi smører på om morgenen, og en, som er virkelig god på farten og til at lave et ekstra lag en gang imellem. En babypuder med havre og pilerod helt uden talkum. I og med, at den er med havre, så virker den også kløstillende og lindrende. Og det er faktisk de eneste produkter, vi bruger på pustepladsen.